Ej, hvor er du fin. Et lille lam. Ej, hvor er du fin. Hvor er du skør. Ja. Ej, hvor er du fin. Bup. Får du lige bup på snuden? Hvad? Ej, hvor er du bare fin. Hvor er du sød. Hvorfor tykker du? Hvad smukke. Ej, hvor er du skøn. Ej, tænk, jeg har fået lov at røre ved dig. Hvad? Sådan en lille mus. Au. Stop det, fru. Stop det.